det er jo ikke nogen hemmelighed, at vi Panorama Studios elsker at køre cykelløb. Vi elsker at køre stærkt, men vi elsker bestemt også at køre på grusveje. Så opstod der den her lille idé om, at vi skulle lave et cykelløb på grus. Max 4 personer, hvor man bliver sendt afsted i intervaller af 5 minutter. Der er ikke rigtig nogen, der har gjort det her før, og vi glæder os egentlig bare til at invitere en masse mennesker ud og se Mols Bjerge. Vi er godt nok på udebane. Det er Velofit, der har stået for ruten. Så jeg tror også, det er dem, der har en lille fordel, når vi skal ud og køre lidt cykelløb mod dem. Men lurer mig ikke, om vi har et par S'er i hjermet til at kunne give Thomas Bundgaard kamp til stregen. Da Panorama de kom med den her idé, så var det faktisk noget, vi selv egentlig havde tænkt på. Altså et gravel race her i Jylland og på Sjælland, altså jeg havde sådan et what's not to like. Så herover der laver vi sådan nogle segmenter, hvor det faktisk bare giver god mening og give den fuld gas, hvor vi ikke er til gene og til fare for andre. Og jeg tror, de der københavnere der, de får nok at se til i dag. Så er vi ankommet til Aarhus. Vi er sindssygt spændte på, hvad terrænet herovre det byder os. De siger, det er lidt bakket. Det er vi jo ikke så glade for fra Pochetta. Der har ikke været så meget race og events og ting og sager i år, så må vi jo ty til de her små interne kampe, vi kan stille op. Så vi glæder os. Mange af jer kender nogle af de her spor osv. Kør efter forholdene, tag det stille og roligt, nyd dagen derude og giv dem sådan noget smadret gas på de her segmenter. De ligger op til det. Der er knastørt derude, så sørg for at få masser af drikke. Hvis I ser en kirke, og I er ved at være tør for væske, jamen så stop og så tank væske altså. Og så er det bare med at altså, nyde dagen. Stigningen her på Mols. Vi har været nødt til at have cyklen et par gange og trække. Jeg har ikke meget for at sige det, men der er jo 25 grader. Det er ekstremt hårdt. Så er det svært at trække vand her. Alt det støv og sand, der bare fyrer op på folk. En god dag eller en dårlig dag indtil videre? Ja, det er tidligt. Et grusvejssving med 40 km i timen. Men heldigvis Jacob Rode, han lavede mig lige sammen på en bondegård. Fint. Altså, jeg var blevet sat op og føre, så det er lidt konge. Så det vil jeg fortsætte med. Opsummere med. Nej, det har været en fantastisk dag. Super fantastisk vejr, fantastisk arrangement. Det hårdeste, tror jeg, var udenbart efter depotet, hvor vi kører ud og rammer tre høje. En ting er, at det er nogle hårde stigninger med grus, men noget andet, at man lige har været depot, og man sådan lige har haft en lille pause, og man er lidt fyldt i maven og sådan ting. Det var virkelig, der kæmpede jeg.
Det var fantastisk. Det var langt, og det var hårdt, og det var varmt, og det var støvet. Og jeg er pisse ondt i nakken, og vi har brugt en halv time på at stå og lappe Thomas sammen. Hold det, strømmerne er blevet helt røde. Hvad sker der, mand? Og han gav ikke op. Han blev med at køre. Det var episk. På mange måder. Super fedt. Tak for kampen. Til jer også. Hvad tog du med fra det i dag? Jeg tog ar for livet, vil jeg sige. Jeg har godt nok været nede og skrub, så vi fik jo ikke helt skovlet under de der københavnere. Jeg må sige, I kørte stærkt. Vandt I? Det tror jeg. Men, også moralsk? Også moralsk. Okay. Nej. Det er en kanon dag. Jeg vil sige, det har kostet salt, det har kostet kramper. Ja, helt vildt. Og kæft, der er mange krammer derude i dag. Men det er også bare helt sindssygt varmt. Ja. Men fed rolig, fed dag. Slut af med højt humør. Jeg tror, der er trætte ben. Jeg tror, folk er klar til at tage en uges ferie. Det tror jeg også. Og klar til at gøre det igen næste weekend. Bare husk mere end tre dunke vand. Og en salttablet. Og en salttablet. Tak for i dag, mand. Ja.